ejendomsselskabet må gå ind for. Det er jo helt tydeligt, at de har misligeholdt deres lejekontrakt. Jeg må desværre bede om at være ude til den første. DR-TV viser novellefilm af instruktørtalentet Thomas Vinterberg. Slaget på tasken. En tidligere ejendomsudsmider, et par, der snart står på gaden, og en fordrukken revisor, beslutter at jorde det korrupte ejendomsfirma. Han må enten være korrupt eller bestået. Kan vi bevise det? Men der ligger meget mere under overfladen. Hun skal have et barn med Christian. Christian? Ved han det? Ikke nu. Nå, det var godt. Slaget på tasken, onsdag aften.